som vi også lige hørte fra i optakten. En mand, der meget, meget godt kunne tænke sig at komme tilbage på måltavlen efter 2 mål i premieren mod Hillerød. Der havde vi jo lige pludselig fået øjnene op for. Ladefod igen i en duel. Og igen. Og igen. Her mulighed for Julius Madsen til en god mulighed for Næstved. En afslutning, som Sebastian John kommer ud og redder tråden ud af ilden. Det var meget, meget tæt på. Frederik Ellegaard kunne have gjort Næstved til. Han skal sigte efter Mikkel Ladefod med. Muligvis Jesper Christiansen. De ligger side om side derinde. Kommer ikke så højt. Bust med hælen videre her. En afslutningsmulighed for Ellegaard ind imellem 2 HB Køge-spillere. Det må han ikke få lov til alligevel. Så gør han det. Og så fik vi den første scoring, og det var Frederik Ellegaard, en af de nye i startelveren for Næstved, tilbage i truppen efter en pause på 3 kampe uden. Så slår han til med det samme, og Næstved, der måske ikke fik den bedste start de første par minutter. De har taget teten, og nu er de også kommet foran her allerede efter 11 minutter. Ja, de har haft 4-5 minutter, hvor de ligesom har besat feltet, eller belejret feltet, vil jeg nærmere sige, og det her, det er jo enormt tilfældigt, ikke? Den er egentlig væk af flere gange også der. Det er jo ikke en chance nu, så slipper han alligevel. Og det er også skidt forsvarsspil, ikke? For damen, altså. Der er jo 2 vej tilbage, og derfor så er det meget vigtigt i sådan en kamp her, at der kommer nogle positive indtryk. Her er det Deji. Ja. Der er straffespark til HB Køge, og så kan man lynhurtigt komme tilbage alligevel. Ja. Og det var en af de bedste HB Køge-spillere i indeværende sæson, der tog talt, fordi han gik lige så stille bare ind og tog over. Jubril Adideji over for Niklas Dannevang. Dannevang, der stod havde på stor redning mod Horsens. Han skal også levere en stor ind her, og det gør han ikke. Det er stensikkert eksekveret. Han mener, han bremser op, men han fortsætter sin fremdrift, og derfor så får den her lov til. Det bliver Mads Carlsen. Han kommer for tæt med Sebastian John. Og der har de ikke været præcis nu. Tobias Pedersen afviser Jesper Christiansen. Adideji over for netop Jesper Christiansen. Adideji over til venstrebenet. Adideji, og det er Dannevang, der står i vejen for HB Køge. De kunne have vendt det her på hovedet allerede i første halvleg. Stille og roligt over linjen. De er ikke blevet udfordret rigtigt på de her lange indkast, så og den her gang bliver det så heller ikke et langt. Til fra Silas Trier, der bredt ud til Bust. Kampens første målscorer herude, Frederik Ellegaard. Ja, det er igen, ikke? Altså, han er simpelthen så hurtig. Ellegaard. Er der i hvert fald en mulighed for at spille venstre i der? Der forsøger han at tvinge afleveringen imellem, ind igennem midten. Altså, der spiller udvendigt, så kommer de i hvert fald til et frit indlæg, jo. Mads Carlsen. Jeg vil ikke have Ludvig Henriksen med første gang, så kan han sende indlægget ind i stedet her. Mads Carlsen. Han får lov til at placere hele vejen, og der bliver han også overrasket i sidste ende. Kommer der en afslutning? Laurits Bust! Han scorer kun sindssygt mål! Ham her! Ja, så Kasper Jørgensen, der bliver lagt ned på venstre bakken, og så en Lukas Schmidt. Men jeg kan godt forstå, at begge hold angriber felterne, fordi der bliver lavet mange defensive fejl, ikke? Så der er jo hele tiden en mulighed. Ja, det er en kamp, der ligger og balancerer. Det er med at komme op omkring modstanderens felt. Vigtigt, at Mads Carlsen kommer ind og sætter det her i gang med en Næstved angreb. Ladefod vipper den videre til Ellegaard. Har Frederik Christensen helt fri i det bagerste område. Løfter den her efter Ladefod! Det er lige præcis det, doktoren han har bestilt i Næstved. Peter Bunde. Han har fået en ny angriber, og han stanger den ind. Mikkel Ladefod er ankommet i Næstved, og nu er de foran med 2. Ja, og det er lige præcis som siger, det er også det, vi talte med Peter Bunde om, inden jeg har fået den spiller derinde nu, der er god på indlæg. Og her er han selv med i opspillet til det. Og der, altså godt behersket også her, ikke? Og et super indlæg. Og super indlæg, og så over i det lange hjørne, ikke? Altså, det er jo... Der kommer han sindssygt pres på HB Køge alene. Suser rundt, så han i hvert fald var. Han ved jo også godt, at der er kommet en ny angriber til klubben, ikke? Klart. Han skal ind og byde sig til, når han får chancen. Og så får der konkurrence deroppe også. Adideji, han får ikke nok konkurrence. Hvordan i alverden kan han få så meget plads
Og så ligger han den ind. Den sidder jo her, Niklas Dannevang. Bagerste område, netop Chapnitz holder den i spil. Dorgo! Hvilket indhop af 16-årige Finder Dorgo! Scorer sit første